Michelle og Stine. Der var jubel og glæde. Da Michelle Pedersen og Stine Jacobsen fra Social- og Sundhedsskolen i Silkeborg vandt regionsmesterskaberne i skills. Det er helt vildt. Jeg er så glad, altså. Det havde vi ikke regnet med. Nej, overhovedet ikke. Vi var sikre på, at det var ikke nok. Det var ikke nok, ja. Så vi er helt op at køre. Det er så godt. Ja. Forinden havde de i alt 6 hold fra Aarhus, Herning og Silkeborg kæmpet om titlen fra morgenstunden, og den nye direktør fra Aarhus Social- og Sundhedsskole var glad for, at konkurrencen kunne holdes i Aarhus. Jamen for skolen har det rigtig stor betydning, at vi er med til at promovere hele faget. Det er et fag, som jo ikke i dagligdagen er særlig synligt, hvad er god hjemmepleje og så videre. Og det har vi så en mulighed for at kunne se her på scenen med de friske deltagere, som tør stille sig selv til skue og stille frem og demonstrere deres fag. Men nu får du kaffe. Ja, det er fint. Deltagerne dystede om, hvem der var dygtigst til at yde pleje og omsorg for Marie og Christian Ludvigsen, et ældre søskendepar, der bor sammen på den fædrende gård. Så tager jeg lige noget sprit og tør af noget, ikke? Ja. Og der var både nervøsitet og forventninger hos de mange hold. Vi var meget nervøse i morges. Rigtig meget nervøse, men det gik lidt over, når man kom op på scenen, men man kunne godt mærke presset, sådan når det var sådan, der stod 3 dommer og åndede ind i nakken. Vi ville jo gerne vinde. Og vi har også været 100 på, at vi godt kunne vinde. Men herefter vi har været op, så er det måske sådan lidt mere en tredje plads. En tredje plads, håber vi på. Ja. Undervejs blev deltagerne observeret af de 4 dommere, og holdene blev blandt andet vurderet på evnen til at planlægge og gennemføre plejen, samarbejde og kommunikation, og sikkerhed og hygiejne. Nej. Blandt tilskuerne var sidste års vindere, og de var imponeret over dette års deltagere. Vi følger jo alle 6 hold i dag, hvor vi har mulighed for at se alle præstationerne. Og de er sindssygt dygtige, mange af dem. Så det er de alle sammen, fordi de tør at stille sig op på scenen og præstere det bedste, de kan. Så det er selvfølgelig en stor oplevelse at få lov til at se. Så siger vi mange tak. Efter en halv times votering kunne dommerne endelig afsige dommen sidst på dagen. Nu ser de 2 vindere frem til at deltage i Danmarksmesterskaberne i skills til januar. Ja. Ja, det skal vi jo til at forberede os på nu. Det bliver mere træning, men vi glæder os da. Helt vildt. Ja, så det bliver spændende. Ja. Silkeborgs hold nummer 2 fik andenpladsen, og på tredjepladsen kom Hernings hold nummer 2.